første kone lignede en russisk topmodel. Hun levede som champagnepige på en stort hotel. Det havde jeg det fint med, men problemet med min kone, Du skal kun for Dallas. og jeg havde ikke nogen. Min anden kone var et ungt og yndigt pigebarn. Hun sagde hun ville leve og dø med mig i Kazakhstan. Men så en dag hun sagde hun skulle til Ballerup og bo. Rosina havde fundet hende i et katalog. Mine babushka, hun altid siger, du skal huske, når du skal bære, så skal du have penge, ellers går der ikke længe, at du skal gå i seng med en hver, der er lidt rigere. Min babushka sagde, jeg skal huske at passe på de rusker, du ligger bære. Min tredje kone var en grim og overvægtig stek. Hun lignede Josef Stalin, bare med endnu mere skæg. Hun stjal mine rubler, før hun skred med en bulgar, der kunne skaffe Pepsi og beluga kaviar. Min fjerde kone var genert, hun sagde hun ville forføres. Jeg sendte hende cowboybukser fra den sorte børs. Jeg sendte hende videofilm, som russer ikke må se. Hun sendte mig til Gulag, gællingen var KGB. Min babushka, hun altid siger, du skal huske, når du skal bære, så skal du have penge, ellers går der ikke længe, at du skal gå i seng med en hver, der er lidt rigere. Min babushka sagde, jeg skal huske at passe på de rusker, du ligger bære. Så skal du have penge, ellers går der ikke længe, at du skal gå i seng med en hver, der er lidt rigere. Min babushka sagde, jeg skal huske at rulle papir.